Il a dit manger pour plaisir, pas obligation. Og hvis vi lige kigger en gang op på vores storskærm, så kan vi altså se her til Billings Sprint Challenge, at det er Frank Spøtter, der indkører 4 point, Kasper Jessen fik 3, Fabio Alberti på 2 point, og Claus Jørgensen fik 1 point. Og så skulle stillingen gerne være sådan her. Bernhard Frank Spøtter indkører 7 point, Jessen 15, Alberti indkører 12, og 6 point til Claus Jørgensen. Og disse sprinter skal vi se lidt senere, hvis det skal køre til Billings Sprintstjernings, og vi skal køre Heiding. Og nu skal vi i gang med noget af det, der går stærkt. Et stykke dyreklinik, der præsenterer afgang på tid, og alle løbet har. Ja, vi omvendt placerer sig, vi kører i forhold til siderne fra i går. Ja, der starter vi med bare nummer 10. Åh, der mister cameraman. Tid for Jack Sines fra nummer 10, 14,575.
frihed.dk. Last but not least.